Ja, da har jeg tatt turen til Abu Dhabi og ABBs nye hovedkvarter her, som ligger i Al Raha Beach-området. Ikke så langt fra flyplassen i Abu Dhabi. Og her skal vi ta en tur innom det spektakulære nye ABB-bygget og besøke Morten Trillingsgaard, som jobber med elektriske systemer mot olje- og gassbransjen her nede. På hvilken måte det annerledes å gjøre business her nede enn hjemme i Norge eller Danmark? Jamen, altså, med undtagelse fra at udstyret jo stort set det samme, så det også de eneste lighedspunkter der Forretningsgangen helt anderledes hernede. Der meget mere afklaring i forbindelse med tilbudsfaserne, end vi er vant med fra Skandinavien. Plus at beslutningsprocesserne hernede kan være ganske lange. Så det er en helt anden forretningskultur og en helt anden engineeringkultur end det vi er vant til i Skandinavien. Så det er til tider en udfordring og hvad skal vi sige, tilpasse sig det. Hvor vigtig det denne erfaringen for dig her i ABB i Abu Dhabi og få det på din CV? Det er jo en fantastisk god erfaring, fordi det er jo i den sidste ende hænger det jo sammen med, at man befinder sig jo i et miljø, som er meget mere multikulturelt, selvom der er folk der til slut var folk fra mange forskellige lande på Ole Leviksvej i Oslo, så er der jo endnu flere kulturer her. Altså der er jo stort set ikke den verdensdel her på den etage, hvor der ikke befinder sig folk fra. Jeg tror, vi er 25 forskellige nationer på den her, repræsenteret på den her etage. Så det er en utrolig interessant oplevelse. Man får også en helt anden indgangsvinkel til også ikke mindst til arabisk kultur, som jo er utrolig interessant på mange områder. Nå står vi her utenfor ABBs nye hovedkvarter i Abu Dhabi. Det er 25 varmegrader, og det er 25. desember. Får du ikke hjemlængsel? Jo, lidt. Altså, vi holdt juleaften i går, og det var der ikke helt det samme, at det var et juletræ i plast, der stod inde. Altså, man savnede måske lugten af græn. Man savnede selvfølgelig også det at have sin familie rundt sig. Det er første gang nogensinde, at det kun har været Mette og ungerne og jeg, som har holdt jul sammen. Men det har også været en oplevelse. Det har været ganske fint at prøve det også. Altså, jeg har prøvet at holde jul på Nordsøen. Det var jo ikke den sjoveste jul, man nogle gange havde haft. Og vi havde en vældig fin juleaften i går kvæld. Altså, vi fik vores and, vi fik vores risalemang, og det var ganske fint. Vi havde haft gaver med hjemmefra, helt tilbage fra sommerferien. Så jo, det var en ganske god juleaften.